Hvis du er glad for at bevæge dig og glad for idræt, så er STU Idræt i Ulbølle måske noget for dig. Vi bruger idræt til personlig udvikling, blandt andet sådan, at man bliver øvet i og trænet i at indgå i relationer og i fællesskaber. Vi bruger også idræt som en måde at øve de ting, der skal til, at man kan komme videre i en form for arbejdsliv eller måske en uddannelse. Der er også det helt særlige ved vores STU, at man bor på skolen, mens man tager sin uddannelse. Det vil sige, at træning i at lære at bo selv foregår i virkelige rammer, og det skaber virkelig gode resultater. Hvis du vil høre mere, er du velkommen til at kontakte os hernede i Ulbølle, STU Idræt Ulbølle. Jeg hedder Daniel Roos, jeg kommer fra Kolding, og jeg er i gang med mit tredje år på SU'en. I boundervisningen lærer vi at lave mad, gøre rent og være med i fællesskabet. Jeg hedder Ida Banke, og jeg kommer fra Ringe, og jeg har gået på SU'en i 2 år. I nyhedstimen følger vi med i, hvad der sker i Danmark og i verden. Hej, jeg hedder Ida Marie. Jeg kommer fra Odense. Jeg er her 2 år på STU'en. I selvforståelse bliver vi bedre til at forstå os og hinanden. Jeg hedder Kenneth Christensen, jeg kommer fra Kolding, og jeg er i gang med mit 3. år på STU. I Rundt om dig arbejder vi individuelt med vores forløbsplaner. Det kan fx være at tage et kørekort, faglig udvikling eller hvis man skal lære at lave mad. Det kan også være at håndtere et budget, økonomi eller lignende. Hej, jeg hedder Jesper Laudon. Jeg kommer fra Svendborg. Jeg har gået på STU i 3 år. Vi bruger praktik til at forberede os på et kommende arbejdsliv. Hej, jeg hedder Mille Norbak. Jeg kommer fra Sønderborg, og jeg går på studiet i 1 år. I idrætsleder bliver vi uddannet til at være idrætsassistenter. For eksempel holdleder, frivillig til events og assistenttræner. Hej, jeg hedder Buster Rossel Johansen, jeg kommer fra Kalundborg, og jeg er i gang med mit 2. år på STU'en. Jeg elsker idræt, det giver mig glæde, emotion og gode oplevelser. Jeg er fint med idræt. Fordi det giver mig selvtillid. Når jeg dyrker idræt, bliver jeg glad. Og det giver mig overskud i livet. Til de ting, der er svære.